vi se, far noget til. Far noget til. Far noget. Jeg skal nok, det sagde også. Ja, jeg skal nok. Ja, det skal jeg nok. Ja, du skal bare se lige. Ja. Ja. Værsgo. Det var dejligt, hva'? Hvor svært, det er godt. Ja, og hvad så? Hva? Skal I have mere? Skal I have mere? Er vi færdige med at tygge efter? Hvad, Sita? Er vi det? Nå, det er man. Hvad? Skal vi have noget mere? Skal vi se, at far har lidt mere til jer? Må vi se. Ja, der er jo en til her. Ja. Også dig, så sej, ikke også? Ja, det er godt. Sådan der. Værsgo. Så er den klar. Sikke noget, han er helt døv. Herpå. Ja. Så. Var det godt? Hvad? Gjorde det? Det var godt. Ja, det var godt. Nej, har du fået sådan en her? Har du det? Er det så Sars, den her? Og Sitas? Ja, det er så Sars og Sitas. Ja, det var der noget her, hva'? Ja, vi holder bare fast. Ja, vi holder fast. Hvad, Sitas, skal du også holde fast? Nå, det skal du.